færdigheden. Deres kongelige højhed, kære publikum, kære Lisbeth. En skuespiller. Måske to skuespillere. Vi tror, vi kender dig, Lisbeth Dahl. Du er den fuldendte og frodige revyprimadonna. Den skægge pige. Cirkusrevyens svar på Blåhvalen. Ja, det har du selv sagt. Hende, som med intuitionen, som med sit aldrig svigtende kompas. Sommer efter sommer, så styrer du den der store revy i teltet på Bakken, sikkert i havn. Hende, der ved alt om timing, og som under tiden næsten har båret Dansk Morskabsteater på sine skuldre. Ikke bare som skuespiller, men også som instruktør. Men så er der altså også en anden Lisbeth Dahl. Hende, der med stor styrke, følsomhed og instinktiv viden om sindet, sætter menneskeskæbner på scenen. På et splitsepund, så kan du åbne for noget, der får hele situationen til at vokse, og på en og samme tid i kontakt med dig selv, med publikum og med noget, der er endnu større. Du kan være til stede med hele den tiltrækningskraft, der bygger på modsætningerne i din natur. Du er på en og samme tid selvforbrændende og robust. Du er underfundig og bidende. Og så er du sød og syrlig. Og så er du umiddelbar. Og det er så med det der lille mopsede forbehold, der er så pirrende. Fordi vi kan komme i tvivl om, hvorvidt du overhovedet kan lide os. Men vi tror, vi kender dig, Lisbeth Dahl. Folkelig og fin. Men gennem årene, så har du på forunderlig vis og på alle måder forblevet din egen. Også på scenen. Og det er netop en af hemmelighederne ved de store kunstneriske format. Stort tillykke med prisen. Tillykke, Lisbeth. Tillykke. Hold da lige op. Tusind tak. Det har været en skræmmende tid at skulle komme, at vi skulle nå hen til det. Jeg er ved at dø af skræk lige nu. Jeg har stået på en scene en milliard gange i mit liv, og lige nu er jeg ved at dø af skræk. Det er vist ret typisk, tror jeg. Det har været frygteligt 14 dage, 3 uger at vente på i dag. Det er en blanding af frygteligt og vidunderligt at stå her. Jeg er meget, meget stolt over at få den her, og det var ved Gud i himlen. Ikke noget, jeg havde forventet. Min første reaktion, da jeg fik det at vide, det var, jamen, jeg er jo så bare sådan en, man lige af. Det er ikke noget, jeg mener. Jeg mener virkelig, det er dybt seriøst, det jeg går og laver. Men min reaktion var, at det er jo sådan, I andre tænker, tænkte jeg. Og så pludselig så står jeg her med sådan en. Hold da kæft, hvor jeg er glad.